Sidder du som teknisk ansvarlig i en kommune, så har vi måske noget, der kunne være interessant for dig. Hos Lumega har vi skabt et team af lysentusiaster. De ved rigtig meget om energibesparelser, men de ved også meget om lyskvalitet. Og i forhold til lyskvaliteten, der skaber vi trivsel. Fordi med de rigtige lamper og den rigtige lyskvalitet og den rigtige styring, kan vi altså få trivsel med ind i projektet. Hos Lumega, der kommer vi til at gå igennem hele projektet med dig. Det vil sige, at du har en mulighed for at få os ud til at starte med. Vi kigger på den eksisterende belysning og får implementeret den nye belysning som en komplet pakke. Så sidder du som teknisk ansvarlig hos en kommune, så tag Lumega med næste gang, du har et belysningsprojekt.